Velkommen tilbage til BF'er. Vi er inde i Gym & Fitness endnu en gang, vores mekka for træning. I dag der vil jeg fremvise nogle nye øvelser for jer, nogle nye teknikker, som I kan bruge, når I er inde og træne for at optimere jeres træningsresultater. Så let's get shit done! I dag til BF'er, der skal vi køre et incline chest press for dem af jer, der gerne vil fokusere lidt mere på øverste del af brystet. Hurtig introduktion til øvelsen. Sørg for at finde en komfortabel plads her på bænken. Slap af maven, når I kører. Inden I går i gang med øvelsen, så sørg lige for at have jeres handstand korrekt heroppe. Det er en smagssag, hvor I føler I er mest behagelige. Når I kører, sørg for at... hvordan skal jeg forklare det? Når I har stangen heroppe, sørg for nærmest at klemme ind på den, så I samler albuerne. Når I gør det, så får I mere spænding på brystet. Ved vi får mere spænding på brystet, så får vi også mere tension, og derved en større hypotrofi. Jeg prøver lige at forvise, så forklarer jeg lidt undervejs. Som I kan se, sørg for at spænde ind her. I kan allerede se det på mine arme. Spænd op. Op med vægten. Hold spændingen hele vejen. Stille og roligt ned. Op og squeeze her. Stadigvæk mens I prøver at samle albuerne. Stille og roligt ned. Op og squeeze. Lad mig holde pause i toppen. Op og squeeze. Stille og roligt ned. Tension på brystet hele tiden. Hvis I benytter jer af den teknik her, så vil I kunne mærke et langt større burn i brystet, når I kører end normalt. Det vil sige, at I kommer nok også til at køre med lidt lavere vægt, end det I er vant til. Det skal I ikke være ked af. Det er kun bedre, for vi optimerer vores hypotrofi på den her måde. Prøv det. God træning.